Nu virker den! Løb! Nej, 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 lad være, fordi den er ikke til! Det var ikke... Nej, jeg nåede næsten at passere uld. Jeg havde ikke noget uld. Hvad så det allesammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag så skal vi spille noget nyt og spændende. Vi skal nemlig spille noget Bed Wars. Og det er ikke nyt og spændende, tænker I, men det er med et lille twist. Det er nemlig Lucky Block Edition. Så det bliver rigtig spændende, det bliver rigtig sjovt. Så læn jer tilbage, find popcornene frem, alt afhængig af, hvornår I ser det her på dagen. Og så nyd videoen. Ja. Okay, Grybo, er du klar til det her hypo? Fordi nu spiller vi Lucky Block Parkour. Det gør vi ikke. Jeg blev lige helt forvirret over mappet. Ja, det er en... Åh, der er en Goyle Joe, der er ikke der. Hvad var det? Var det nummer 2 Lucky Block? Nej, nummer 3, tror jeg. Åh, okay. Psh. Så er det jo ikke så skidt. Nej, men jeg har til gengæld også fået sådan en her, som bliver til en zombie, hvis der man åbner den. En ender chest hedder det. Så når folk åbner den, så bliver det til en ender chest. Nej, det bliver til en zombie. Det bliver ikke til en ender chest. Det går godt. Ja, det gør det. Det er også... Wow, hvad? Åh, lord, det blæs. Hvorfor er den... Jeg spawner en slime, hvad gør den? Nej, jeg dræber den. Ej. Okay, jeg trykker shift. Jeg rører af. Jeg tror, det virker nu. Men det er jo lige meget. Du havde jo ikke nogen gode ting. Nej, jeg føler faktisk, det er ikke Lucky Blocks, det er Troll Blocks. Altså, ja, der er virkelig mange dårlige der gør det. Man bliver bare trollet 9 ud af 10 gange. Get trollt. Og når der så en sjældent gang sker noget godt, så er det ikke sådan lyder godt alligevel. Jeg går hen til Diamantøen. Du må lige se, om du kan få dig en lille sød blaze. Ja, det vil jeg ikke. Nå. Fordi jeg kan ikke finde ud af at bruge den. Altså, man skal bare lade være med at hoppe af den, så er den faktisk... Nå, okay. Tak for det råd. Ja. Det svarer lidt til at sige til en person... Ej, okay. Hvad er det for noget fis? Så er der ild i mig. Har du sat en hat på igen? Åh, oh, ja. Jeg var ikke lige klar over, at den var taget på. Ja, den her ø, jeg vil lige have brystet ind til. Der er ikke noget på. Der er ingenting på den. Nej, diamond ring er den i midten. Øj, der er en rød en. Det er godt. Jeg kan ikke placere den. Ved du hvad, jeg blokker bare hen til Pink og tager dem ud i stedet. Pink har allerede mistet deres seng. OP Iron Helmet. Fedt. Jeg går over og tager Pink ud. På? Er den så OP, jeg ikke en flot? Hvad? Ej, altså. Hvordan? Hvorfor kan jeg ikke? Hvorfor kan jeg ikke tage hatten på? Det er fordi, du ikke kan få, så hatten passer. Nu kunne jeg. Okay, så jeg skulle lige tage en anden hat på først. Så kunne jeg godt. Logic. Jamen, han irriterer mig, altså. Fordi han har rigtig mange af de der enderpulse, så da han kommer tilbage. Eller, det vil sige, han har 2. Ja. Det er altså også mange her allerede, er det ikke? Det ved jeg ikke. Han er alene tilbage, så han har ikke rigtig noget håb. Wow, okay, emeraldgeneratoren, de er ret gavmilde den her gang. Jeg har faktisk fået en Lucky Block for dem alle sammen. Jamen, jeg tror, det er den tredje ting, der spawner, og så bliver det, altså, så der spawner 2 emeralds, og så spawner der en Lucky Block. Så jeg var bare lidt utålmodig før, måske? Jeg tror bare, der havde været nogen tidligere, som så har taget dem, og så var der spawnet emeralds i stedet. Er det dig, der har fået en ghast? Ja. Du virker ikke så glad. Nej. Faldt du i forhøjt? Nej, ja, den her pind, den forsvinder bare, det har du godt nok ret i. Den er, ja, det er nederen. Okay. Altså. 3 røde Lucky Blocks. Gæt hvor mange gast? 2. 2. Prøv lige at se. Det er I efter dig. Altså jeg undskylder meget. Det er ikke så fedt, fordi jeg vil gerne bridge over til... den skader 2 hjerter, altså. Ja, det får du så ikke lov til. Nej, så jeg løber bare. Håber på det bedste. Frygter det værste. Og siger, hils derhjemme fra John. Jeg ved ikke, hvem John er, men hvem skal vi hilse fra? Fan af kanalen. Kæmpe fan af kanalen. Jeg har lige fået en random buff upgrade. Stop. Altså, jeg blamer en lille smule dig for det her. Ja. Vi har fået heal pool nu. Fedt, så det har vi også brug for, at vi bliver freaking bombarderet af dit lorte ghast. Jeg har punch boo nu, hvis der.
Det har jeg også. Åh, jeg har Ghast. De er væk. Du har en blæse, okay. Det. Nå, ja. Jeg vidste ikke. Åh, oh, hvad? Er der en hen ved os? Det ved jeg ikke. Jeg blev ramt af okay, et eller andet. Kan jeg Ghast, tror jeg. Jeg tror, det er en Ghast. Hvad? Det er det også. Jeg tænker bare, kan jeg ramme den med fireballs? Det virker ikke til det. Men det går nok også lidt svært at vurdere. Jeg fik punchet den væk. Nice. Men altså, jeg hader dem. Altså, de er virkelig irriterende. Altså, de er jo ikke fede på nogen som helst måde. Altså, de gør ikke noget godt for en, og heller ikke for altså, modstanderen eller noget. Ja, det er jo så det der. Men altså, hvis man nu bruger den hen ved modstanderen, så er der en lille chance for, at... Nå, det kan man selvfølgelig gøre. Men altså, man har jo ikke lyst til at smadre Lucky Blocks hen ved dem. Jo, selvfølgelig. Altså, der er ikke noget, jeg hellere vil. Altså, det er det, jeg drømmer om. Jeg har fået 4 hotheads. Ja. Hvad er det for noget gøjl? Jeg ved ikke. Altså, lige nu driller jeg bare grå, men de er selvfølgelig lidt langt væk fra dig, så det er jo lidt lige meget. Jeg time warper med en enderpearl. Okay, godt. Jeg faldt i for en nemlig. Nej, ikke rammer. Vent. Jeg var på vej ud over kanten. Hvad? Nej, nej, det er fordi, du har disco på. Ja, undskyld. Det havde jeg lige glemt. Jeg time warpede hen til diamond generatoren, men der var kun en enkelt diamond. Har du været derhen? Nej, jeg er også... Nå, der er nogen, der har bygget en vej derhen. Flyvende. Og nu er der også en anden end mig, der har en blaze. Det... Jeg har også okay. En. Jeg tænker, jeg tager aquaseng ud. Ja. Det er nok en fin idé. Kan du gøre det så nemt? Ja. What? De har ikke dækket den til. Nå, for jeg tror nemlig, han dør nu. Ham den ene. Jamen, der er kun en. Ja, jeg fik ham. Jeg ventede nemlig med at dræbe ham, fordi... hvis du lige smadrede sengen. Ja, det havde ikke været så fedt, hvis han så bare lige dukkede op. Oh, hvem er det? Er det dig, der hænder nok dem? Jeg er på Aquasø. Det der ikke. Nå, det er måske ikke dig, det her. Jeg har virkelig ingen idé om, hvad der foregår længere. Altså, jeg har fået 10 af de der hotheads. Nej, hvorfor tror jeg, han har heller ikke været ven med ham? Hvorfor ligger der en... Nå, jeg ved ikke, hvad der sker. Lige meget. Hvorfor stiller jeg overhovedet spørgsmål? Jeg ved heller ikke, hvad der foregår, altså. Jeg prøvede at trade med en villager i håb om at få råd til et eller andet gøjl. Det fik du så ikke? Jo, men den blokerer jo traden, altså. Det er jo irriterende. Det kan man jo ikke bruge til noget. Nej. Nej. Okay, jeg kan trade med den igen. Nu er jeg ikke noget iron. Altså, så må jeg jo hen og hente. Det er selvfølgelig lidt, hvor jeg køber den. Så jeg bytter bare en hel masse iron for guld, og så køber jeg diamonds for dem, og så bytter jeg dem til emeralds i sidste ende. Tænker jeg. Nice. Men jeg tror, at det er en rigtig dårlig strategi for at være ærlig. Okay, hvor er vores hjem? Hvilken farve er vi nu? Vi er blå. Nej, vi er vi blå? Nej, okay. Vi er... det værste tænkelige er lige sket. Min vores... villager eksploderede. Det vil sige, han forsvinder åbenbart efter et stykke tid. Åh. Oh. Ja, det er jeg ikke så glad for. Altså, jeg havde det er da også sådan lidt uheldigt, vil jeg da sige. Temmelig. Sådan der. Nu har vi sharpened weapons og alt muligt andet gøj. Jeg prøver at finde hjem. Se. Jeg har det lidt på samme måde, fordi ham og jeg gutten havde ikke bygget en vej. Og jeg gider ikke selv til at bygge en vej, men jeg tror, jeg bliver nødt til at bygge en vej. Okay, vi er altså kun 3 hold tilbage. Der var ikke meget punch i den punchbue, men han døde alligevel. Du fik lige en til. Jeg føler virkelig meget, at du udretter ting i verden, mens jeg bare gøjler rundt. Men det er jo lidt lige meget, når... Er det dig? Ej, Kova! Hej! Jeg skal lige se, om den her virker. Har du en ice bridge? Altså, det virker jo ikke en skid. Jeg ved ikke, hvordan jeg fik den til at virke første gang. Åh, der er en modstander. Det gider jeg jo ikke. Nå. Det er så lige meget, når jeg bare smadrer ham med lyn. Og torden. Det er jo fordi, jeg havde egentlig købt 3 iron golems. Ja. Yeah. Dem jeg egentlig lige hjem og placere, det kunne være meget sjovt. Nå, det er ikke vores ø, det her. Jeg troede, det var derfor, du kom. Jeg har ikke, altså. Nej, det var... Jeg havnede derovre, efter jeg havde fløjet på den der blaze.
Ja, det er da så vores ø. Eller, der er jo, det er jo et rødt det her over, det er også. Vi ved. Men hjertet er jo rødt. Men okay, det andet hold har så en... Det er dit hjerte, der. Tror jeg. Jeg tror, det er, du har vundet på et tidspunkt. Okay, kan du prøve lige at gøre det? Hvad blev jeg ramt af? En blaze. Og der kommer en blaze, ja. Jeg har 37 normale Lucky Blocks. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem til. De der blaze, de skal dø i helvede. Ja, jeg køber lige en... Køber lige nogle fireballs. Okay, min... Håber jeg kan ramme ham. Det er nok lidt for langsomt til. Min punchbue virkede ikke på ham. Det er nok også lidt urealistisk. Jeg fik ham med det der. Hvad er meningen med det her? Jeg køber egentlig bare en normal burpil. Nå nej, jeg har faktisk også den her. Jeg bliver lidt irriteret faktisk. For vi kan ikke rigtig stille noget op imod ham. Nej. Jeg skal lige... Og nu er jeg også irriteret over, at jeg ser dit Iron Golf ned, for nu kan jeg ikke se det skid. Jeg har faktisk en OP-hjelm til dig. Eller det har du selv, kan jeg se. Det har jeg da også. Har du tilfældigvis en emerald i overskud, som jeg kan få? Jeg kan tjekke lidt, men jeg tror måske... Han er her. Gøjler, men jeg fik dræbt ham. Men det hjælper selvfølgelig ikke rigtigt. Nej, okay, så det er faktisk grå og grøn hast. Okay, vi skal lige give op. Du ser en emerald, jeg tjekker lige. Fordi så kan jeg købe bare diamond armor. Ja, jeg har faktisk 9. Så. Wow. Nå, så skal vi jo næsten have købt en enderpearl hver. Tænker jeg. Det er vel meget rart at have. Ja, yeah. Jo, det gør jeg altså. Vær sådan artig. Danke. Jeg har også de der time warp. Jeg har 2 cookies, som giver super speed og super jump for short duration. Ja, de er ret nice. Vil du have en af dem? Jo, tak. Yes. Så skal vi så vidt muligt forsøge at undgå at dø, tænker jeg. Okay. Det kunne være, at jeg måske skulle købe mig et bedre våben. Og vi skal jo egentlig også have købt os en pickaxe. Nej, vi bliver nødt til at nakke de andre, det er rigtigt. Gør vi vel lidt, ja. Okay, Ice Bridge, det har vi bare fundet lidt. Det virker ikke. Ja. Ice Bridge virker, men jeg gider ikke. Ja, Disco Armor. Nej, tak. Det irriterer mig. Hvorfor kan jeg ikke... Hvorfor må jeg ikke smide armor ud af min inventory? Må man ikke det? Nej, prøv... Altså, nå, jeg har bare smidt det i kisterne her. Jamen, altså, det er bare sådan... Hvorfor? Ja, det giver ikke nogen mening, men det er fordi, ellers så giver det for meget mening. Og det skal helst ikke give mening. Ja, okay. Nu forstår jeg. Og din ender chest er ikke rigtig så meget værd mere, fordi vi, ligesom hvis vi dør, så har vi mistet alting. Ja, true. Random upgrade. Maniac miner. Og det er vigtigt. Det er rigtig vigtigt. Nu kan vi jo mine Lucky Blocks hurtigere. Yes. Og vi skal over til grå nu. Tænker jeg. Jeg har stadigvæk 26 Lucky Blocks. At jeg har 40, som jeg har smidt i en kiste. Jeg tror også, det... Jeg tror også, vi er nået et mætningspunkt for hvor gode tingene kan blive. Ja. Men jeg tager dog de røde, fordi dem kan jeg godt lide. De giver lidt ekstra. Og så spawner vi gas til med modstanderen. Og det kunne være dejligt. Det kunne være så dejligt. Og så går vi. Jeg rammer ham ikke. Han er efter dig, men han croucher. Han ved ikke, jeg er her. Sådan død. Det var et final kill? Ja, grønt mangler... jeg har fået Fire Aspect Diamond Sword nu. Det er da møg lækkert. Jeg har lige fået et til. Det vil jeg gerne have. Men det må du gerne få. Eller på den... Okay, jeg har faktisk... Nej, jeg tror måske ikke den er. Vil jeg lige se den? Den jeg har nu, den kaster jo både lyn, og den healer to, når jeg rammer nogen. Det beholder bedre. Du bare. Jeg tror, de der er bedre. Altså, det kan godt være, at det måske ikke skader lige så meget, men du får liv, så det på den måde, så skader det jo 2 liv mere alligevel. Ja, det kan man selvfølgelig godt sige. Koko, du er så smart. Jeg ved det godt. Smart, jeg har også gået i skole engang. Smarte pige. Har du? Ja. Okay, skal vi gå over til grå? Og de derovre, det
Eller måske... Der var en, der lige faldt i højde. Var det grå? Nej, undskyld. Det var en slime. Jeg tænker lidt om... vi skal bare lige huske ham, den grønne der. Den grønne er jo i og for sig ligegyldig. Har du nogle tools? Ja, jeg har både økse og pickaxe. Fordi det glemte jeg lidt. Han... Det er ikke deres ø. Og hvad var det for en enderpøl? Det var den rigtige. Jeg har ikke mulighed for... Jo, jeg dræber den ene og den anden. Du kom lige efter, gjorde du ikke? Eller var det den grønne, der kom og hjalp? Og det er den... Jeg er død. Den pas på tændtid. Eller, det ved jeg ikke. Nå, jeg er død og grå er tilbage. Jeg håber, du kan tage dem. Jeg ved ikke, hvorfor, men jeg troede, det var virkelig var deres ø. Altså, hvorfor skulle de ellers være to mand der? Jamen, det var også ligesom der, hvor du var hen med en ø, så det var sådan... endelig fundet min egen ø. Men man kan så sige, det med, at de har bygget med flere stak grå uld fra den her ø og ud, der kommer en hen til dig nu. Gør han? Ja. Og der? Nå, det var nemt. Jamen, så skal du bare der. Og de har kun tre på deres... Ja, men jeg burde måske lige købe nogle tools den her gang. Ja, okay. Og så skal jeg også lige have smidt noget af alt det her væk, fordi det er virkelig... Det fylder bare min inventory op. Den ene enderpearl er væk, ser det ud til. Han har i hvert fald en enderpearl, men jeg ved ikke, hvor han skulle enderpearl hen. Men de har begge to kun... Okay, de har iron armor, så det er jo ikke fantastisk. Og den anden har læder. Fire enderballs. Nice. Jeg tænker, du godt kan snuppe den, fordi de har ikke særlig... Og så tools. Og nu har jeg diamant tools. Det burde kunne lade sig give sig. Ja, det tænker jeg. Specielt når man tænker på, hvor dårlige de er. Altså rent gearmæssigt. Jamen, det må... Okay, men... Hvor... Herovre, hvor de... Åh, det kan jeg da godt. Han er da også ved at bridge væk. Nu kommer der en hen til dig. Åh, han fjerner den simpelthen. Åh, nej. Hvad skal du dog gøre? Han fjerner broen. Okay, det var rimelig overlænt. Nå, så smadrer du da bare deres seng. Og så løber du vel bare ud på deres bro og siger bum. Nå, han kom derind. Nå, hvorfor? Ja, det var altså min punchbule der. Det er ikke okay. Og den anden, han bygger... En mur nu, så man ikke kan se ham. Men du kan vel skyde ham stadig, tænker jeg. Tæt på. Sådan der. Nemt. Nå, så han snæser lige ud på den anden side, hva'? Når den grønne var død? Nå, det han dræbte tidligere. GG. Men altså, det er jo smukt. Kæft, vi er gode. Det er faktisk... Jeg fik altså også 9 kills. Det ved jeg ikke, om det er nok ikke final kills. Det var lidt urealistisk, ikke? Men i hvert fald 9 kills. Jeg ved ikke, hvor mange kills jeg fik. Det kan jeg ikke se, tror jeg. Kunne man se, hvor mange kilder, som jeg er ved at dø? Jeg ved ikke. Det? Nå. Er du klar til det her? Fordi nu går det ned. Det går ned nu. Og det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Jeg tror faktisk godt, jeg kan lide det her gamemode-kode. Ja, jeg synes faktisk også, det er meget hyggeligt. Logiblocksene er meget forskellige, men det er egentlig også fedt nok. Altså, jeg vil sige, det normale Bedwars kan også gå an. Men det her, det er meget hyggeligt med lidt afveksling. Ja, true. Yeah, rainbow ul. Yes, det er bare den bedste at få. Næste efter. Nu virker den. Løb. Nej, lad være, fordi den er ikke en til. Det var ikke. Nej, jeg er nødt næsten at passere ul. Jeg havde ikke noget ul. Hvad er det også for noget scam? Hey dude, der er jeg placeret et stykke ul. Jeg nåede det, jeg nåede så ikke at lande på den. Men der blev isen. Det er sgu da spøjst. Så det er godt, altså, hvis bare vi lærer noget, hver gang vi dør, så er det faktisk okay. Og det er det, vi gjort. Og men altså, hvad er det også for en scam, at den ikke er lang nok og sådan noget? Det var lige, det er jo ikke engang, der er jo ikke særlig langt her. Altså, come on. Det er faktisk rimelig skuffende. Altså, det er skuffende, altså, men det virkede. Ja. Det var da bedre, end de gange, den ikke virkede, kan man jo sige. Så er det bedre, den virker dårligt, end slet ikke. Okay. Det er ikke, fordi så vi ved jo egentlig det. Ja. Ja. Ja, den er lidt svær. Jeg prøver lige at gå op her på toppen, for at se, om der skulle være noget spændende, hvilket jeg tvivler på. Jeg hopper ned. Nå, okay, nu forsvandt isen. Den forsvandt bare meget langsommere. Nå, spændende. Mærkeligt. Også, ja, mærkeligt. Har jeg selv nok blocks til at komme herhen? Jeg har en 48 styks, hvis det er.
Men jeg... Jeg når det. Men hvordan er den der farve? Den her farve? Ej, det var fordi, jeg havde Rainbow eller Color. Ja, okay. Ah, okay. Snydepels. Diamonds. Oh, ja. Oh, vi kan gå hen til... Det kunne godt lade sig gøre, så det her kunne det ikke? Jamen, problemet med det her er, at Pink har... Nå, de har mist, og de er helt døde. Okay, men jeg fik lige 3 gratis diamonds, så på den måde er det fint. Jeg tænkte også, det ikke. Hvad det? Bruger man diamanter til... Ja, nej, det bruger man til team upgrades, ja. Det er rigtigt. Men jeg har så kun 2. Hvad har du? 2? 2 diamanter. Jeg har 3 diamantus. Diamantus. Og jeg kan handle 11 diamonds for 3 emeralds. Det er faktisk ikke dårligt. Og voldsomt. Problemet er, at han forsvinder, så når man prøver at trade i her... Så samler vi sammen til det, ikke? Og så... Ja, så forsvinder han, og det er ikke så fedt. Så er han bare væk. Altså, det er ens drømme, der bare brister. Jeg går hen og samler items for vores ø. God idé. For jeg synes godt nok, det går langsomt lige nu. Det gør det virkelig også. Jeg synes også, det er irriterende, at man ikke kan placere Lucky Blocks ind i sin egen base. Eller sådan ind i basen, men man skal sådan gå ud. Du, vi har ikke engang placeret bare uld rundt om vores seng. Nej, det behøver vi heller ikke. Nå nej, vi er så gode. Det er vi nemlig. Jeg prøver at bygge over til en anden ø fra den her ø af. Bare for at se, om det går. Jamen så go for it. Jeg har en ice bridge. Nice, den er næsten lang nok til at nå ind til nogle steder. Men det er jo faktisk heller ikke dumt, fordi så kan man bare bygge resten af vejen for enden, ikke? Eller... Bygge en blok, sådan, når man når nogenlunde enden, og stille sig op på den, og så bygge videre, og så har man sådan en halvvej, så man ikke sådan er til at blive opsøgt. Det er helt klart stadigvæk en hjælp, hvis man lige er opmærksom på det i hvert fald. Ja, hvis man ved, hvordan den fungerer, så ved man, hvordan den fungerer. Jeg ved, nu har jeg jo 2 af dem. Kan jeg så lave en ice bridge? Få en ice bridge? Det vil jeg ikke sætte min lid til. Jeg sætter min lid til det. team upgrade. Dragon buff. Get buffed. Oh, grey bed. Jeg har lige dræbt den. Grå seng. Oh. Det var dig. Det var mig. Og ingen andre end mig. Jeg dræbte lige ham fra grå med 0.5 HP. Altså, jeg havde 0.5 HP tilbage. Isen virkede! Jeg har bridget hele vejen hen til en modstander. Sig det til Napoleon. Vent hvad? Nej, jeg vil have ham. Jeg vil have ham. Ja! Fik du lige en? Jeg nakkede lige 2. Ikke og jeg smelter deres seng. Ikke dårligt. I den omvendt rækkefølge, så de er døde nu. Så de er ikke døde endnu? Jo, de er døde. Nå, jeg kom bare til. Jeg tror, jeg sagde, at jeg nakkede den, før jeg smadrede seng. Okay. Jeg smadrede seng, og så nakkede den. Jeg var lige ved at ikke at få den ene, fordi så kom nummer 2, men så... Altså, jeg havde sådan under halv liv tilbage, og så nakkede jeg en helt. Jeg tror ikke rigtig, han vidste, hvad der foregik. Jeg synes, det virker sådan ofte, at folk ikke rigtig ved, hvad der foregår. Nej, det er bare os, der er gode. Jeg har lige dræbt rød seng. Og faldet i Void, fordi at jeg lavede sådan en time warp, eller ikke? Ja. Klasse. Nej, det er fandme dumt. Det er virkelig dumt. Okay, det er, som det skal være. Jeg havde heller ikke noget godt på mig, tror jeg. Det bilder jeg mig selv ind nu. Så det er fint nok, det går nok altså. En villager. Nej, jeg døde også der. Jeg troede lige, de ikke havde set dem, det havde de. Og det var ikke så godt. Ofte, ikke? Så har folk set en alligevel. De lader bare, som om de ikke har. Ja, så nogle gange, så lader de smadre deres ting, fordi at de ikke har opdaget det, men de lader bare, som om de ikke har opdaget en. Ja, de synes, deres ting er grimme, og de er bare sådan, tak fordi I smadrede vores ting. Ja, det er faktisk... Det er bare søde af jer. Jamen, vi er nemlig søde. vi er faktisk heltene i den her fortælling. Det er vi. Det er i, lige meget i hvilken sammenhæng, så er vi heltene. Ja. I alle fortællinger er vi faktisk heltene. Også i de grimme ællinger. Specielt de grimme ællinger. Vi er faktisk de grimme ællinger. Ja. Ja. Yeah. Nå, det her det er en chicken bow. Hvad gør den? Den skyder kyllinger. Det var den, der skød efter dig på et tidspunkt, tror jeg. Og jeg har fået cute pants. So cute! Nice. Står der. Så det er jo også meget godt.
tror jeg. Jeg er inde i midten, tror jeg. Hvordan kan du ikke vide, om du er inde i midten? Jeg er inde i midten, men jeg var sådan lidt, okay. Jeg ved ikke, hvorfor jeg løb på de der piber, eller pipes. Og så var du bare lige pludselig? Ja. Og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg laver herinde, fordi der er ikke rigtig noget gøjl. Jeg har lige fået gøjl. Ja. Ja. Blå bliver lidt en prut i ansigtet og dræb. Hvorfor? De har lavet et fort. Fortnite. Der er jo en grund til, at fort det rimer på lort. Der er også en grund til, at... godt nok, men... Jeg synes, det er dejligt. Ej, ikke hate på os, fordi jeg sagde, det var lort. Fortnite er fint nok. Jeg gider bare ikke spille så meget. Nej. Okay. Enig. Ej, jeg har faktisk... Altså... Nogle gange er det sjovt nok. Men Jeg smadrer de blå seng. Nej, du er... Prøv den. Okay, så det er grønt tilbage, der er ligesom... Jeg brugte en telebog. Det er åbenbart ret godt. Så du teleporterer derhen, hvor pilen rammer? Ja, åbenbart. Det er fedt. Jamen, det synes jeg. Det var nice. Nu er jeg på blås base. Nå, blå han livede åbenbart den sidste blå, altså. Så... Det er jeg ikke så glad for. Jeg vil gerne have haft et final kill mere. Men altså, okay. Nu er jeg så til gengæld også havnet her. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal komme væk herfra. Og det er også mod Ninjaswood og vinder. Ja. De er sikkert gode. Det lyder som nogen, der har brugt name changer. Jamen, det, altså, det er på ligesom to forskellige også. Hold, ikke? Så man ved bare, at det bliver godt. Ja. Og den ene har en seng, faktisk, så... Wow. Så man ved, at det bliver rigtig guf. What? Så lige, jeg lige løste det der meget svært matematik der i chatten. Nej, men... Jeg er jo hurtigere end Ninjas Wool. Men hvad gør det her ting for dig? Åh. Oh. Jeg har ingen anelse. Han er ikke helt dum. Vi kan godt tillade ham at vinde. Kan jeg ikke ramme ham her? Og det kunne jeg så godt. Han havde lige 25 moraler. Det er jo ingenting. Det er jo sådan lidt mange. Jeg synes faktisk, det er rimelig mange ting. Men det er faktisk rimelig mange ting. Hvis lige rundt regner sådan lige i hovedet. Det er mange ting. Hvor er grøn? Grøn er herovre. Wow, jeg var faktisk lige ved siden af grøn. Hvordan kommer jeg hurtigst ind og køber ting til mig? Jeg smadrer det grønne seng. Er dødt, altså. Jeg har faktisk ikke lavet noget af det her game. Kan jeg godt mærke på det hele. Men jeg ved ikke, hvor grøn er henne. Åh. Det er så måske et problem. Jeg kom til at lave en ups. Du kom til at lave en ups? Det er den værste slags. Har du 2 emeralds, for så kan vi købe en tracker? Jeg har 25. Nå, er det rigtigt. Det var mange af dem. Jeg vil bare gerne vide, hvor grøn er. Ja, jeg tænker, at han er her. Tracker, hvad er det? Er det under... Det er bare det der under? Kompas. Nå, men det har man da. Ja, men du skal købe det for at kunne bruge det. Nå. Vi gjorde det. Ja, super. GG. Altså, jeg føler ikke, jeg gjorde noget til sidst. Jeg ved ikke, hvor han blev af, grøn. Dræbte du grøn, eller døde han bare? Det var lige da jeg købte tracker. Nå. Så døde han. Så jeg tror faktisk, det var mig, der dræbte ham. Ja, okay. Men ved du hvad, jeg tror det var dig, der var med til at vinde et spil, så derfor betyder det, at vi gerne vil sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis jeg kunne lide den, smid videoen et like, husk at tjekke både mig og Grip ud, der er et link til Aspekto i hver vores beskrivelse. Måske ikke, ja, men I ved hvad jeg mener. Jeg ved ikke, om jeg linker til mig i min video, yes. Men ellers god plan. Ja, så vi ses alle sammen, jeg håber I har kunne lide det, og hvis I har, så har I kunne lide det. Vi ses. Hej.